Hvad? Eller, det var næsten et ledende spørgsmål. Er du træt? No! No, siger Jens! Jens han siger no. Hvis, hvad kunne du godt tænke dig at sige til mig? For eksempel, kunne du sige alt, hvad du vil? Måske band. Ja, det behøver du ikke. Jeg ved ikke, hvad du vil. Hvad, vil du med til at synge en sang med os? Ja! Yes! Jens! Vores dejlige medlem. Og jeg er helt sikkert. Okay, fedt. Godt. Han har jo sin egen mikrofon nu. Og Glenn, du kan bare give den fuld gas på ham her, fordi han er mega sej. Prøv at, vi tager lige kvinder og kanoner. Er du klar på det? Ud med kanon, og så er det kanon ind på banen. Sådan, sådan. Høj femmer. Det er grind. Det er the grind. Godt. Jamen, lad os prøve det her en gang. Er du klar til kvinder og kaniner? Hold væk. Kvinder og kanoner fra hele landet op over hovedet. Vi har Jens med på scenen. Vi ses derude. Pas på hinanden i livets labyrint. Ha' en god aften.